Yeah, yeah. Du kan blive spændt op til lige. Yo, host, syng det. Spændt op til lige. Og posen er i huset, så du ved det ender galt. For vi og posen er i huset, så du ved det ender galt. Okay, mit navn er Joker J, og mit stjernetegn er tvilling. Når jeg går i barn, så ryger det bevilling. Så klap jeres hænder I klapper. Jeg er ikke fra Behighlands, men det er sådan jeg rapper. Jeg er old school som Doggy Kong og Beta Max. Er mikrofonen åben, så er jeg der straks. For en der kan se, jeg ikke ruller i en benzo, men jeg ruller over gulvet i et jakkesæt fra Kenzo. Det er så triv sig. Rør ved jeres klip, hvis I ned med den gale. Og funken er beskidt, og hjemmedrenge. Grib jeres boller, og råb lortet holder. Jeg sagde hjemmedrenge, grib jeres boller og råb lortet holder. For vi spændt op til lige.